badass. Is he dead to you? No. Halt ihn, ich geh sterben noch. Ich kann sie. Wenn sie noch. Hvor sidder du, ven? Ja, hvad skal jeg hente? Det gør jeg også. Så kan jeg sidde siden af dig, min ven. Det er godt, jeg har bare alt. Varmt længere selv. Det er højere gerne, Ben. Jeg lovede til sted. Og nu er jo godt derhjemme. Skulle have kan have gjort fisk.